Den næste kortfilm er optaget på den dag, der i gamle dage hed Rundskuedagen. Det var en årlig dag, hvor man kunne komme ind og se forskellige steder, som normalt ikke havde åbent for offentligheden. Der var rundvisning i Københavns kloakker, man kunne komme op i toppen af vandtårnene, og en lang række steder holdt altså det her Rundskuedag. Den her lille kortfilm, den er optaget på Københavns hovedbrandstation på H.C. Andersens Boulevard, hvor man holdt en opvisning for publikum på den her Rundskuedag.